Hej og velkommen til. I dag der skal vi ind i Creative og prøve alt noget af det her matchmaking, som der var herinde. Vi har bare spillet minigames derinde, hvor man så kommer i en lobby sammen med en masse andre, og så spiller man minigames. Den gang der skal vi prøve Bed Wars, og det prøvede jeg på, har jeg prøvet på Minecraft et par gange. Ikke sådan vanvittigt meget, jeg er ikke god til det overhovedet. Men så synes jeg var lidt interessant, at det var i Fortnite. Så tænkte jeg, at det skal vi da lige prøve. Og grunden til at spille Creative lige for tiden, det er, at folk er ikke rigtig på. Der er ikke rigtig nogen, der er frisk på at spille, for alle de går og venter på en ny sæson. Jeg vil gerne spille, men jeg synes, det er kedeligt at spille solo hele tiden. Så det bliver meget sådan noget Creative-videoer, ting, der måske kommer ind til næste sæson. Det kan også være, at der kommer lige så mange videoer. Jeg går for sådan i hvert fald og uploader hver anden dag. Men det kan godt være, at det er ligesom... Nogle gange er det går 2 dage uden video, indtil der kommer en ny sæson. Hvad er det her for noget? Nå. Det er det her, vi skal ind i. Money Wars, eller Bed Wars, som det også hedder. Men ja, sådan er det altså. Og jeg håber, det er okay. Men ja. Ny sæson snart. Er jeg hyped? Det er. Vil vi også hype på. Jeg runder snart 20.000 subs. Det er lidt vildt. Det synes jeg, det er. Jeg mangler cirka 100. Så ser du med og ikke subscribet, så gør lige det. Det er også et kæmpe stor pris på. Og like videoen også, det må jeg også gerne. Det vil også betyde rigtig, rigtig meget. Men vi skal simpelthen prøve det her. Der skal 8 spillere ind, kan se. Jeg er den eneste derinde lige nu. Og det er nogle lock. Det kan jo lige meget. Lad af Lucky. Lockland. Dolphin Dom. Ved jeg ikke, hvad jeg Andrew, hun kender. Han har lavet mange maps, jeg har prøvet før. Nogle, det er mest sådan noget escape maps, han har lavet, jeg har prøvet. Men altså. Det ser også meget godt, det her så. Og for søren, vi går da i gang nu. Jeg vil finde en halvspeciel. Ah, okay. Vi skal upgrade. Fort. Vi har en fort her. Yes. Og den høster bare mere og mere. Ja, spørger bare mere og mere ud fra. Yes, okay. Og så skal vi vel bygge den her ene, tænker jeg. Der er ikke noget våben, eller hvad? Hvor køber man våben hen? Der skal bruge... hvor meget skal jeg bruge der? Det står der ikke. 100 stykker, jeg har 90. Okay. Så vi gør sådan der. Sådan. Så får vi en 6-shooter. Den er jeg glad for. Det kan jeg godt fortælle jer. Så spawner noget der. Kan man se, hvad det er? Det er brick. Som man skal bruge til... okay. Så jeg skal have nogle mats. Og så skal jeg ud og skaffe brick. Hvad koster den sidste så? Det kan jeg ikke se. Okay, teaming er... Kan det ikke? Teaming er ikke tilladt. Det er bare, der kommer noget due i fremtiden. Hvorfor skal jeg bygge en ramp her? Og så håber vi lige på, at vi kan komme herud ud og blive spliffet. Så er der noget brick. Det vil jeg gerne. Hvad er der derinde? Og der er... det vil jeg også gerne ind og have. Der er mønter. Det vil jeg gerne. Dem skal jeg sikkert også bruge alt muligt. Han er bange. Han kan godt stå det. Hvor er han henne? Hvor er han henne? Ja, jeg ribber alt det, du har samlet. Det er meget af det her, vi skal bruge. Der er nogen herinde nu. Du skal ikke... Kan du lade være med det der? Åh, nu spiller jeg for mig. Jeg rammer ingenting. Jeg tænker, jeg skal lige tilbage med det her, så jeg ikke mister det. For det er fordi, der er en her nu. Lad være. Kan lad være. Jeg skal bruge det her jo. Har jeg nok nu overhovedet? Det tror jeg ikke, jeg har. Kan lad være. Bitch. Det er pissehammer en tavle, også om jeg lige har nakket nogle andre, men det er lige meget. Slag tavle. Nu gør vi sådan der. Ja. Det kunne jeg godt. Hvad skal jeg bruge her? Fik jeg... Har jeg den her også nu? Jeg brugte 15 minutter ud af de der, jeg havde. Okay, og nu har jeg fået en bedre pistol. Skide godt, skide godt, skide godt. Jeg skal bruge noget liv, skal jeg. Det er... Yes. Hvad skal man... Og så får man mønter her også. Ej, hvor smart. Okay. Jeg skal have nogle floppers, for jeg skal have noget liv. Harpun. Og balloner og impulses. Ja, okay. Så der kan man få alt muligt spændende. Og en flintlock. Åh, ja. Det skal jeg have. Burde man have nogle sådan nogle minis på sig så? Det går, det er en god idé. Nu kører vi lidt af. Kan vi måske lige skaffe nogle miniskud, skal vi nok have. Vi skal have sløbfisk. Sådan skal vi have. Ja. Og...
Man kan være ninja. Åh, jeg skal være ninja. Man kunne opgradere pistolen, så der et eller andet sted herovre. Og så får den blind guld. Okay, smart. Ja, nu har vi alt det, vi skal bruge. Så skal vi egentlig bare ud og nakke folk. Hehehe. Jamen, jeg tror, jeg skal over og prøve at nakke nogen til... Er ham er død, ved man det? Kan man se, om folk er døde? På en eller anden måde. Der er flan her. Det er lidt akavet. Og nu går vi lige sådan her. Nu går vi sådan her. Så kan han ikke finde mig. Det er mega smart. Jeg kan ikke finde personen her. Kommer vi ud og nakker ham her. Går vi ud her. Og så kæft det er smart. Og så går vi bare i gang igen. Og så kaster vi sådan en her mere. Bare lige for kæft det er smart. Og så skal han bare dø. Hvor er jeg henne? Jeg kan ikke se en skid. Det er lidt spændende det her. Kommer der en anden spiller, du skal sgu ikke tage mit kill. Det er mit kill det her. Destroyed. Kommer der flere? Jamen, altså ham der har øen, der, han er død. Men okay. Det der, det snakker vi aldrig nogensinde om. Aldrig. Ej, det er jeg ikke havde. Hvad har jeg så tænkt? Jeg beholder min pistol, okay. Og der er bare spawnet en masse ting her i mellemtiden, eller hvad? Jeg skal ikke til dø igen nu. Hvorfor er jeg ikke gammel? Jeg kan ikke bygge rammer nogen steder, det er pisse der. Sådan der. Det var hende, der var rigtig tændt før. Som fik mig til at dræbe mig selv. Fordi... Ja, det hænder jo. Altså, alle de her items, jeg tror, det er mega sjove at have. Island Boosts. Hvad er det her for noget? Flere minis, måske. Jeg købte to flint nok. Det var ikke meningen. Det var en... Nu købte jeg en mere, tror jeg. Altså, det er jo ikke meningen. Eller hvad? Burde jeg have to flint nok? Okay, det går. Ja, det er måske meget godt. Nu køber vi lige en boogie bomb mere også. Den der. Så tager folk skade, når de er herovre. Okay. Hvor fanden er sengen hen? Hvor er den der? Det er den ikke engang. Hvor er han sengen? Altså, hvad fanden sker der? Er han helt ude ham her? Det går, han ikke har nogen seng. Ja, det er jo ægget, så jeg kommer og lægger helt ude for ham. Hvad farver jeg? Hvordan kan jeg se det? Jeg har faktisk ingen idé om, hvor boede jeg henne. Det ligner mit, det derovre. Ja, det må det være. Jeg er hvid, tror jeg. En kone over der, det kan man også. Okay. Så. Bare lige for at forvirre dem. Så, nu forvirrer vi dem. Sådan der. Nu finder de aldrig noget mere. Åh. Man skal næsten have den der, skal man ikke? Skal man bruge skjold? Altså, der er så mange ting, man gerne vil have med, så kan det faktisk... Det er lidt små svært, det her. Wait, de teamer de der to. Eller så har jeg kan lige have dem. Ja, de teamer. Det ved I, mates. Det er første game, og I timer allerede. Hey. Kan I lade være? Hallo. Jeg skal have nogle flere skud. Nu får jeg helt. Wait. Hvor lige lade være. Nu skal din mate ikke komme og hjælpe. Okay. Og to high to build. Hvad er det for noget? Det vidste jeg da ikke, der var en ting. Det er lidt uheldigt. Det er det der. Nu går du, bliver du lige derovre. Ja, nu kan jeg lige gøre det her imens. Går en lille vær. Så gør vi lige en gang mere. Ja. Må du lade være. Åh, oh, den der. Åh, oh, han er spawn. Det gør han. Han er 1 HP. Nej, han er 1 HP. Nej, det er dårligt. Nå, okay. Men hans æg er seng er død. Okay. Åh. Oh. Åh. Oh. Der er så mange ting, man gerne vil i det her jo. Okay. Du får lige lade være. Tak.
Jeg rammer ingenting med de pistoler, men altså. Det fungerer, så det er fint. Og hun er død, hende der. Hun er træt. For hende er teamet med hende den anden. Jeg ved. Blå er til... Næh. Jeg forstår ikke, hvordan det fungerer. Altså, med, man kan se, om der er tilbage, og om der ikke er tilbage. Det forstår jeg ikke helt. Sudden death. Okay. Jeg tænker, vi tager den her på i hvert fald. Måske to af dem her. Og så finder vi ud af... Derover er der en sikkert. Ikke også? Går vi sådan her? Whee! Okay, der, ej, der er så limit. Det er lidt uheldigt. Det kunne altså være mega episk, hvis jeg bare kom som sådan en kæmpe luftangreb. Er den død, den her seng? Det ligner lidt, den der, ikke? Den er da pænt meget død. Okay, så skal vi over til ham derovre. Campingspot, hvad fanden er det for noget? Okay, så er det luftangreb. Han ser den aldrig komme. Og jeg lige skulle... han ser den stadig aldrig komme. Han... Nej. Det er, så lander vi ovenover ham. Og så sidder vi heroppe. Det forventer han stadig ikke. Og så... Skal han lige... Kan være med at købe som... Jeg kan ikke lige line der. Hvor fanden er han nu henne? Luftangreb! Jeg rammer ikke så meget. Det er lidt akavet. Hvad fanden er det for noget? Det er da pisse, siger han. Får han spawn lige om lidt? Så skal vi lige reload. Og så er han bare han grey zone? Nej, han er ikke. Jeg er bare ret dårlig. Jeg kan ikke bygge der. Det er, altså, bygge det i det her, det er forfærdeligt. Og så spawn. Okay, så spawner han derinde. Det havde jeg ikke lige regnet med. Okay, mit luftangreb forsøg. Det er ret dårligt. Han har ballonger. Han er crazy. Han... What? Nå, det er for... Jeg fik også den der warning med, at jeg var et eller andet sted, hvor der var sådan noget, det var et campingområde. Så derfor mistede man liv. Det døde han til. Det er også akavet, det er det. Ej, det er lidt akavet, det er det altså. Vi prøver lige en gang mere, og se om, ja. Ja, det der skjold, det er det, vil jeg også gerne have. Fordi det virker lidt strong. Man skal smadre så meget. Så vi prøver lige igen. Det er også meget sjovt game mode, jeg kan godt lide det. Det er lidt, det er ikke så fast paced, fordi det tager så lang tid at smadre de der senge der. Men ellers er det meget nice. Vi upgrader. Ja, jeg ved ikke, hvad strategien er her. Jeg tror måske, man, det kan heller bare komme ud i midten så hurtigt som muligt. Ej, jeg har nok til at bygge, til at starte tier 2, tror jeg. Jeg tror bare, man skal bruge omkring 100 eller sådan noget. Ja. I'm pretty sure. Kan man se det her? Hvad står der her? 50 kun. Og hvor mange her? 15. Okay. Jeg skal nu få også brick. Det er rart. Jeg får en anden pistol. Man kan skyde lidt længere med det. Det er dejligt. 17 mønter. Perfekt. Vi skal bare bruge 15. Godt lade man kigge sådan på mig. Lad være. Ja, du kan godt være. Han kigger på mig, ham der. Han sidder bare under sin egen kone, og så... Ja, okay. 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 Fair nok. Sådan. Kan du komme ned derfra? Thank you. What, du får ikke engang killet, når jeg spliffer ham. Wow. Scam. Nå. Skud måske lidt tilbage. Nu kommer der en mere. Er du der igen? Jamen, så er vi der igen. Altså, kan du lade være? Ja. Så lad det være. Jeg forstår ikke, hvad det er, han, hvorfor han så gerne vil... Jamen, så spawner du igen. Så boogiebomber vi dig. Ja, nu må du lade være. Og så gør vi lige igen. Ja, så må du danse noget mere. Åh, det bliver... Er han væk? Han spawner igen, okay. En gamer er ude. For faktisk, der er to gamer ude. Nå. Hvor er vores næste target? Det må være herover. Så begynder vi bare her. Jeg er opdaget, tror jeg.
Nej. Det er din egen væg, mate. Okay. Nu må du være ordentlig. Det forventer han ikke, det er vel. Ej, han forventer det nemlig ikke. Den bliver. Væk med ham. Burde jeg måske lige gå tilbage og lige få nogle flere mats. Godt at være. Han prøver at score spleef mig, den bitch, det må han ikke. Så er det heldigt, at man lige har impulses. Om det der skjold der, det skal jeg lige finde ud af, hvordan fanden jeg får. Hold da være. Fordi de virker ret strong. Shield barrier. Den skal vi have. Sådan der. Det vil vi gerne. Det er dejligt. Damage invaders tager vi også lige på. Så. Man får ikke rigtig killsene for det. Det synes jeg er lidt ærgerligt. For det er jo mig, der spiller for ham. Det kunne gå rigtig, rigtig galt. Ej. Nu bor vi lige lidt her fra ham. Kan man købe ting her også? Det kan man også. Okay. Man har bare ikke unlocket det hele. Men. Han har ikke noget æg med ham. Jo, der er han. Eller hvad? Jo, der er han. Som ikke hedder et æg, det er en seng. Voldsomt. Åh, den der. Så er der en tilbage, tror jeg. Eller hvad? Nej, hvad betyder det der? Ja, det er jo mange senge der tilbage måske, og der stadig er tre spillere. Nej, for han er død. Der er mig og sensei Abby. Hvor befinder Abby sig henne? Okay, der har hende her, gameren her, har hun så jeg kan købe flere impulses. Ja. Hvor er Abby henne? Er det ham, der er tonnet hele vejen derovre? Det kan godt være, det er en gamer, jeg er imod nu. Oh. Ej, det er lidt akavet. Det er det jo. Altså, der skulle jeg til at bygge videre. Det kunne man jo så åbenbart ikke. Og så løber jeg bare lige ret ud over. Det er ikke optimalt, det er det altså. Og den tager jeg ikke på min kap, den der, fordi det var ikke min skyld. Altså, det var det ikke. Det er bare dårligt lavet spillet, faktisk. Og så finder vi ud af, hvor Abby han er henne. Han er hvad? Han er grøn og rød. Det er derovre. Det var ham, der havde tonnet hele vejen. Nej, han er der. Nej, what? Wait, what? Go. Ikke der, hvor jeg lige var. Jamen, han er da rød. Ja, han er jo. Var ikke der, jeg lige var. Må jeg få videre. Ja, jeg mistede min. Er det min seng, der. Ja, Y. Der er ikke nogen seng her. Han har bare ikke nogen seng. What the fuck? Jeg forstår ingenting. Jeg skal måske bare til min egen base, og hvad jeg er hvid. For der må han jo komme over. Hvor er hvid henne? Er jeg blind? Men hvor er hvid henne? Den er også blå. Og derover er jeg, okay. Nej, det er ikke mig. Jeg er her. Der står jeg hvid. Oh my god, det er jo skæld. Er det min seng? Nej. Okay, jeg har ingen idé om, hvor jeg er base inden, faktisk. Jeg fatter ingenting. Altså, jeg er vildt forvirret. Det er mit, det her. Det er min. Vi har en. Nej. Jeg forstår stadig ingenting. Men der står jeg hvid. Det er sgu da ikke. Det er sgu da blå. Jeg fatter ikke rigtigt det her. Det gør jeg ikke. Nå. Vi skal få noget Abby. Gamer, han er der. Hej Abby. Hej Abby. Abby, han er sneaky bitch.
Så må jeg bare gå ned og opfylde den her. Kom lige lade være. Du må jo respektere, at jeg har gang i noget her. Ja, danser også ved selv, det er lidt uheldigt. Er vi? Sådan der. Jeg tror ikke, han er tilfreds. Ærligt. Ej, det er også lidt mobning, det er det der. Det er lidt mobberi. Det er jeg ked af, det. Altså, det var jo sjovt nok game, jeg kan godt lide det. Det var her bug, for der stod, nu står han er gul. Men der stod hele game med ham rød. Så det var pænt forvirrende. Vandt to games. Var det nogle gamer, vi var imod? Nej, det var det ikke. Jeg tror, det kunne være sjovere at spille. Altså, det stod der også et eller andet sted i lobbyen, at der måske kommer et duo. Og det synes jeg, det kunne være mega nice. For jeg tror, det tror jeg godt, jeg kunne få Nufi med til. For han går i Minecraft, han går i Bedwars og Egg Wars og sådan noget. Så det kunne godt være, der noget for ham. Så det håber jeg lidt, de laver til duo. Det kunne være meget sjovt. Fordi jeg gider ikke gå og team, ligesom de der, de gør i første game. Det vil jeg gerne fri for. Ja. Men det var meget sjovt, game mode. Har I andre idéer til, hvad jeg skal prøve her nu, mens jeg går og venter på, at der kommer en ny sæson? Det kan også være, at I har en god idé til en challenge, som jeg måske kan få nogle andre med til. Alle sammen vil se, hvad det bliver til. Yes. Men som sagt, hvis I skal lide videoen, må jeg gerne smide en like og abonnere. Rundt omkring de her 20.000. Det kunne også være lidt fedt. Det kunne det. Men ja. Det var alt for den her gang. Kan I bare have det rigtig godt. Hej hej.